Okay. Grafisk bekendelse? Ja, indimellem. Jeg er medlem. Ja, det gør vi. Ja, det gør jeg. Ja, det gør jeg. Ja. Bekendelse? Ja. Hvordan støtter du grafisk bekendelse? Vi har vores årlige, vi betaler vores kontingent. Okay. Hvordan støtter du grafisk bekendelse? Ja, som medlem også med medlemskontingent og med køber lodseddel i ny og næ. Med en lille donation omkring jul, der er Og jeg får som regel breve fra dem. Jamen, jeg har sådan et abonnement, Ved at give bidrag en gang med. når de kommer ved min dør. Okay. Jeg er nogle gange ude og samle ind. Okay. Hvad gør jeg med? Så giver jeg også nogle gange ved døren, hvis ikke jeg er ude og samle. Støtter, og hvorfor? Men vi har altid gjort det, og nu er vi så heldige, min mand har fået det, og jeg har fået fodkræft. Fordi der er nogle af familien, der er blevet ramt af kræft. Nej, jeg synes, det er et godt formål at støtte så. God gerne. Okay. Det er et godt formål. Ja, okay. Jeg synes, det er et godt formål. Ja, det er jo generelt et problem, og min kone er død af det. Nå, ja. For jeg hjælper andre mennesker, så synes jeg. Okay. Ja. Grafisk bekendelse er en helteorganisation. Nej, det vil jeg ikke sige. Hvad mener du? Ja, det synes jeg helt bestemt. Okay. Hej, Prinsen. Jeg synes ikke, det er en helt. Jeg synes bare, de støtter der, hvor man skal støtte. Jeg synes, det er en god organisation, der gør en masse for at gøre noget med de platformer, vi har. Så det er jo godt nok. Organisation. Nej, det synes jeg ikke. En helteorganisation. Ja. Okay. Altså, på en eller anden vis. Det er jo godt, der er nogen, der i hvert fald skraver lidt ind til forebyggelse af kræft, synes jeg. Ja. Okay. Ja, det var Det synes jeg helt bestemt. okay. Hej, Prinsen.